Jeg vil lige starte med at forklare, hvad enhedscirklen er, og hvad cosinus og sinus er. Vi kigger på den her enhedscirkel heroppe, og enhedscirklen den er meget vigtig for at kunne lave trigonometriske beregninger. Enhedscirklens radius, altså den her linje, altså alle 4 linjer her, de er 1 og har centrum i koordinatet 0,0, som er herinde. For at finde ud af sinus og cosinus, så laver man begyndelsen af en trekant her med vinklen V i 0,0, sådan at det ene ben ligger på x-aksen hernede, og det andet vinkelben skærer cirklen i punktet P, som er det heroppe. Og det har så koordinatet cosinus V, sinus V, som står her. Sinus, det aflæses på y-aksen, mens cosinus aflæses på x-aksen. Så har vi, så vil jeg forklare sinus til, den kan vi lige skrive op her, forklare sinus til V, lige med sinus til 180 minus V. Og det ses nede i den enhedscirkel, vi har hernede. Her kan vi se, at vi har igen en vinkel, den grønne her, en vinkel V, og så har vi en sinus V, som er til den her grønne vinkel. Derudover så har vi en anden vinkel, som hedder 180, og den hedder 180 på grund af, at det er den her, det er en ret linje her, minus V, som er den her vinkel herover vi har minuset fra. Så vi får en ny vinkel, der kommer til at hedde 180 minus V, som er en stumvinkel, som er den, der ses her, og så herop til. Og den her vinkel, den finder vi jo så ved at sige sinus til V er lige med 180 minus V. Fordi det er det, vi støder på herude. Og så aflæser vi her.